Jeg klipper mig. 3, 2, 1. Hej YouTube, og nu skal I se endnu en challenge, der hedder Mentos and Coca-Cola Light. Jeg aner faktisk ikke, hvad den hedder, men... Man kan ikke rigtig kalde det en challenge, men det går vi lige. Det er sgu da en challenge. Ja, det kan man. Lige meget. Kom, vi er i gang. Så skal I fandme bare se løg eller kæser. Lad os fejre det. Så bare naboen. Nå, ja, okay. Min hjælp. Stop, jeg bliver våd. Ej. Det lyder forkert. Væk med de Mentos. Okay. Vi kan ikke huske, om det var light eller almindeligt, man skulle bruge. Det er lige meget. Vi ses. Det var light. Ja, jeg ved.